Okay, velkommen til en ny episode med Minecraft. Jeg har lige gjort huset lidt pænere, eller hulen her lidt pænere. Lidt højere til loftet, flyttet kisterne, og jeg tømt det her. Og så rykker det her tand ud, og ja, det ser lidt dumt ud, det der græs. Det skal vi nok få lavet noget ved. Så har jeg fået sat trapper, gjort det lidt højere her, så man ikke dunker hovedet op i det, når man løber. Skal jeg tænke, hvad det er, jeg skulle? Jo, jeg skal lige ud og gøre noget ved det her. Så lige lidt op i det. Godt nok. Planter lige nye her. Lige løber langs kanten. Eller svømmer. Godt nok. Vi skal fælde noget mere træ. Jeg mangler nok ikke. Jo, jeg kan godt lige ud og tage noget mere træ. Jeg har fået rodet rundt i kisten her, så alt værdi, alt jeg miner og sådan noget, for eksempel, det ligger herop. Og resten, stone og pil og sådan noget, det ligger hernede. For at lade det om til brød. Ja. Så skal det derhen, og det der. Gør vi sådan der. Okay, jeg skulle nok lige have den sidste også her, så jeg kan få lavet et brød mere. Det ville være lidt fornuftigt. Hvis jeg bare tænkte mig en lille smule om. Godt nok. Så er vi også med. Sådan. Det er den måde jeg stiller tingene op her. Først så tools, og så det er den her måde jeg stiller det op. I hvert fald. Sådan mad i midten og lidt blocks. Og et tilfældigt stykke, et eller andet. Og noget lys. Så jeg tror lige vi bytter den der ud. Lægger den hoge herover. Eller stenlugejern. Godt, vi skal ud og finde noget træ. Eller i hvert fald hugge det. Nu har vi i hvert fald fundet det så. Som I kan se, så har jeg opdateret mit world et par gange. Så jeg får alle de achievements, eller missioner. Det kan godt være, at I ser dem i løbet af min afsnit lidt for mange gange. Heller ikke ligefrem det jeg går efter. Godt nok. Svamp. Kan det være vi er net? Jeg kan også noget shaft miner i dag. Det er bare hvor man miner livet, så der speeder alt lidt op. Det er ikke så interessant at se på. Det er meget det samme. Men så kommer jeg heller ikke til at lave så meget i den her episode i dag. Men det er mest for at vise at man også, altså en del af Minecraft det er også at grave livet. Hvis ikke man finder så mange grotter. Og jeg, altså jeg gider ikke til at grunde den samme grot lige nu, så jeg vælger at shaft mine. Ja. Det er ved at blive magt, så gå tilbage i hulen. Får vi lavet det her. Klikker noget træet her. Og ja. Tror vi laver guldæbler. Hvis I ikke ved, hvordan man laver det, så kan I bare lige kigge her. Det er ret simpelt. Det giver så 2 hjerter, tror jeg det er. Jeg kan faktisk ikke huske det. Det er 5 sekunder healing nede ved hjerterne. Jeg skal ned i mad. Jeg tjekker lige min sounds. Ja, de er på 20%. Det var sådan ikke er så højt, når jeg optager. Jeg lægger lidt de saplings her ind. Og ja. Det var sådan set det jeg havde for i dag. Resten af videoen der går lidt noget shaft miner. Så ser jeg lige kommer lige heroppe til farvel i slutningen. Så det går jeg bare i gang med.
Det var altså det for den her gang. Der fik jeg lige shaftmindet lidt. Og jeg graver på 10,6, som burde være det sted, hvor man finder mest. Jeg fandt 7 diamant, og noget redstone, og lidt lapis, lazuli, noget kul, og en masse sten. Så det var ikke helt dårligt. Så kan jeg få lavet en... et enchanting table næste gang, og en diamond pickaxe. Så kan jeg også få lavet en portal til Nether, så vi kan komme derhen og kigge, og måske finde lidt spændende ting. Men det var sådan set det, jeg havde for den her gang. Så vi ses. Hej.